Vi er fra Stevns Friskole, og vi går i 8. klasse. Jeg kan rigtig godt lide det, der er uden ved havet, det vil sige Bermuda-trekanten, og om Atlantis rent faktisk findes. Og altså det dybeste nede i havet, der ved vi jo ikke engang altså sikkert, hvad det er, der er dernede. Så det synes jeg er rigtig spændende, og jeg kan rigtig godt lide at forske i det. Altså forske, men ja, finde ud af, hvad der kan være. Ja. Vi er opvokset ved havet og har en speciel tilknytning til havet. Jeg har selv et sommerhus, hvor jeg bruger meget tid, og det giver mig en speciel ro at være i nærheden af havet. Vi kan godt lide, at vi har muligheden for at kunne gå ned til vandet om sommeren. Vi kan bruge flere timer på stranden med vores venner og hygge og bade. Jeg kan godt lide havet, fordi der er så mange interessante kristne historier ved det, og jeg synes, det er meget interessant. Jeg kan godt lide vandsport, fordi det er sjovt at komme ud på vandet og lave alle mulige sjove ting. Noget vi virkelig også godt kan lide er tun og makrel. Der er også en masse ting, man kan opleve ved havet. Ja, og her der har vi så Rødvis Vagttårn, hvor ikke mere mælk er blevet lavet. Sangen Ikke mere mælk. Helt klart. Der er ikke mere mælk, ikke mere mælk. Der ligger også en masse hyggelige små huse ned til havet. Vi har snakket med Jesper Milan. Hej, det er Amalie, Anna, Nicoline og Freja fra Stevns Friskole. Ja. Ja, jeg blev lige advaret om, I ville ringe. Ja, det var min far. Ja. Vi har nogle spørgsmål til dig, fordi vi er i gang med et havprojekt, hvor vi skal lave sådan en film, sådan, hvordan folk har det med havet. Ja, Ja. jeg skal prøve at svare så godt jeg kan. Ja, mange tak. Hvad arbejder du med til daglig? Jeg er museumsinspektør på museet i Faxe. Ja. Kan man godt sige, at havet i virkeligheden er din arbejdsplads, eftersom at du finder der er ting, der er... Ja, altså jeg vil sige, det forhistoriske hav er min arbejdsplads. Ja. Ja. Jamen sådan, hvad laver du sådan om dagen? Ja. Mit arbejde går ud på at så at sige, lave udstillinger om det her forhistoriske hav og formidle det til folk. Ja. Og vise folk alle de fossiler, der levede før i tiden i havet. Nå, ja. Og så lave forskning omkring det. Finde ud af, prøve at finde ud af få ny viden omkring det. Og så passer jeg så hele museets samling og